2. Jeg håber det ikke bliver alle gode gange 3. Er der lidt mere røg i? Lille smule. Men det der med orange røg, det havde I ikke? Nej, nej, det findes der faktisk ikke til den her maskine. Okay. Ærgerligt. Men man kan godt se, der sker der lidt mere end sidste gang. Svært her. Det er allerede derovre. Ja. Men man har ikke indtryk af, at røgen når ned til vandoverfladen, vel? Nej. Men den skal ikke nå ned til overfladen fra indblæsningsristen. Og den skal komme langsomt til overfladen som sådan sekundær flow. Fordi der skal være en meget lav hastighed over vandoverfladen. Over vandoverfladen, ja. Fordi ellers så får det i fonden. Men det prøver lige om lidt at stikke den her. Nå, ja. Og blæse, ja, over vandoverfladen. Ja. Yes. Fordi der skal være en eller anden lav hastighed, 0,2-0,3 meter per sekund over overfladen. Okay, der skal det ikke gå for stærkt. Så bliver langsomt fjernet. Ja, ja, på den måde, ja. Så det skal ikke være helt stille, men ja, det skal helst ikke gå for stærkt. Der er noget sidevind herinde, hva'? Det vil ikke rigtig... Ja. Det vil sige, når man har set det her, hvis man skal ind og svømme her, så skal man svømme her. Der bliver trihalometanerne fjernet, men ikke derovre. Nej. Det var da egentlig en meget skæg i aktagelse. Røgen bliver trykket tilbage mod vinduerne. Altså Vespo. Det er ikke i køkken, hvor vi suger lige over kogpladerne, fordi det skal vi bare fordele i hele halen, den fugtighed, der er fra bassinet. Og det er så efter? Så den op under lamperne, og så ryger den vej igen. Men det er nemlig sådan luft skal cirkulere i halen. Ja, ja, ja. Det er sådan, som det skal være. Det er også princippet, at vi blæser mod en væg, og så opnår vi den her cirkulation i halen. Så det er ikke så tosset igen? Nej. Det er ikke så dårligt. Jeg har målt selv af resterne, og jeg har regnet, hvor lille de skal være for at have kastlængde. Ja. Og det er faktisk de her, det er 140 i bredde. Og jeg har regnet, vi kunne reducere dem til 100, når vi sætter et eller andet risbrug, men ja, det er ikke så stor forskel. Nej. Så det er ikke helt dårligt, vil jeg sige. Nej, så kunne vi næsten prøve at sætte den længere over, se om den trækker det med helt overfra. Ja. På den vestlige side. Men det der er problemet, at den der udsugningskammer er, piberne er utæt, i hvert fald hvor anlæggene står. Og anlægget siger, at der er 45% fugtighed, fordi ja, den tager masser af tør luft udenfra. Ja. Så det der kommer til at anbefale at skifte styring til efter fugtfølge inde i halen, fordi den er repræsentativ. Fordi anlægget kører hele tiden med fuld recirkulering og lave luftskifte, selvom der er fugtighed. Så den er ikke styret efter den fugtighed, der er her. Fordi anlægget synes, at det er tør i halen. Mm-hmm. Fordi den trækker lidt tør luft, en lille smule tør udeluft, og den bliver også varmet. Den udsugningsluft bliver også varmet af indblæsnings, fordi de to kammer, de er ikke isoleret. Ja. Så det vil sige, vi har målt, at der er 28 grader i halen, men der er 30 grader dernede før anlægget, eller på udsugningsluften. Ja. Så, men der er nogle andre ting også. Ja, anlægget sidste gang blæst med 40 grader indblæsning. Hvad den der rist, der var 34. Hvordan der var der 32 grader. Det vil sige, at al den varme mister vi bare på vej. Og det koster mange penge, fordi det er en stor luftskifte. Ja, der er stor en guldebro også der. Ja, det er både guldebro, men de vækker, det er stort set uisoleret. Mm-hmm. Jeg kan se i starten af indlæsningskammer, der var lidt isolering, men ja, det er ligesom, at man holdt op med at isolere. Mm-hmm. Ja. Så det er jordtemperaturen, der trænger direkte ind? Ja, og uisoleret kældervæg. Mm-hmm. Men det er også den der udsugningskammer, som ligger mod den anden, så den overfører varmen den anden vej. Ja, det virker som sådan en modstrømsvektor næsten. Ja, det gør det. Ja. Det gør det lige præcis, fordi det går nemlig den samme vej. Ja.
Og så er det også en ekstrem tilfælde af karma, fordi vi går helt rundt over hele bassinet, ja. hvor vi normalt blæser bare ind under den ene lange side, og så blæser vi direkte ind i halen. Ja. Ja. Men her løber vi hele vejen rundt. Ja. Det er for os måske, man har lavet det for at holde det tørt dernede. Installationerne, ikke? Ja, det ved jeg ikke, om man har lavet. Men om natten er der meget fugtigt, fordi nemlig når vi kører en stor recirkulering, så er det nemlig den samme fugtige luft, der kommer ind igen med indblæsning. Ja, det er rigtigt, den lukker den ned. Den er næsten lige så fugtig som inde i halen, den tager kun lidt små frisk luft. Ja, ja. Så den er... Så det er ikke... Men vi kan sige, mens vi snakkede om 5 minutter, så er der ikke nogen røg mere. De siger sådan noget, at det er sådan, ja. som det skal være. Ja. Fordi de svømmehaller, hvor luften står stille, der dagene simpelthen sådan nogle skyer, ligesom sådan nogle små skyer på himlen, det der er meget højt op, som sætter sig meget fast, og det tager en halv times tid, inden de forsvinder simpelthen. Så det er jo positivt nok her. Så det her er jo et ord, Christian, du vil sige til fremlæggelse af det her. Men der er jo ikke noget røg hernede. Nej, det er der ikke. Hvor fortsætter den her? Det er rigtig helt op for. Ja. Men om lidt vil han lave en prøve ned ved havoverfladen, okay. For at se om der skulle være noget der. Det er rigtigt, som man i jagt har, så kører det op under loftet, røgen, og så bliver suget ned gennem udsugningsskorstenene. Jeg kan sige, at luften går hernede, og faktisk også her, hvor jeg står. Sådan hernede. Ja. Så den bevæger sig stille og roligt den vej. Ja. Faktisk kan man det er faktisk ikke helt dårligt, vil jeg sige, men vi prøver lige andre steder også. Så vi lige længere frem. Men den røgudvikling, den klarer Franke jo med sit afgørelse. Ja, det kan vi ikke langt klare. Må man sige, der er altså knald på. Der kunne man ikke se en hånd for sig. Nej. Jette troede, du var gået i svømmehallen i morgen. Ja, det siger hun. Ja, hold da op. Inde hos damerne. Der var tåget. Ja. Men det er jo også fordi, vi ikke har startet ventilationen på det tidspunkt. Ja, det er jo det. Legionella, jeg tror alt er desinficeret derinde. Vega og lobster, nej, og det hele. Jeg har fundet fejl. Det er sket nok. Ja. På den her side. Ja, der danner sig lige en sky der. Det er sjovt nok. Ja. Ja, så får vi lavet nogle skyer. Der står det lige stille der her. Ja. I kan da godt udnytte det til at sælge nogle byer op i latteren og svømme med nogle skyer. Ja, det kan man gøre, ja. Svømme i himlen. Ja, nemlig. Simpelthen. Nå, er det video, du laver også? Ja. Hold da op. Ja. Det ser også rigtigt ud, ikke? Ja. Yeah. Ja, det gør det. Altså det bliver i hvert fald trukket den vej der. Ja. Det er en lille smule bekymret, hvor der er sådan et område her, som ikke er så godt ventileret, men det er heller ikke helt dårligt. Nej. Vi skal lige vinde 2-3 minutter. Ja, nemlig. Ja. Så er den god nok her. Ja. Vi skal også huske, at vi kører med sænket luftmængde, som er faktisk ikke så lav, men stadigvæk.